Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Birkenstock. Her er vi færdig i en tårrem model lige til at stikke i sort imiteret skin. Den har spænde her på side, også i sort, så det hele er holdt i sort. Den er lavet med det, der hedder regular fit, så den rummer altså godt her i bredden. Lavet med ruskinsåler på korkbund, både med svangstøtte og fodseng, og så er der EVA-såler nedunder, så den stadigvæk er let og stødabsorberende herpå. Det er en god idé lige at imprænere materialet her med en imprænering til imiteret skind. Og så en gang imellem lige rense bunden her, så den altid har en lækker pæn sandal at tage på. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.